Jamen, jeg hedder Mads Møller Andersen. Jeg er driftleder her på Anhof. Et planteavlsbrug, hvor vi driver ca. 500 hektar. Vi prøvede lidt at lege med Seedspeed sidste år, og jeg synes, det lød spændende. Der lå ikke så meget data på det, så jeg tænkte, vi prøver. Vi kunne se en kæmpe forskel, da vi kom hen i strækningsfasen. At der var meget mere gang i dem, der havde fået Seedspeed. Der var meget mere buskning og lukket rækker, og der var en stor højdeforskel faktisk. Og nu var sidste år selvfølgelig specielt sent sået og så videre, men der var en forskel. Det vi har gjort i år, vi har lavet nogle parceller i hvede. Vi har en ejendom i forpakning med nogle lave fosfortal. Og der har vi lavet nogle forsøgsserier med og uden DAP og med og uden Seedspeed og så videre, som vi så høster som nogle store skala parceller. Så har vi oven i det lavet et par store parceller i byg, hvor det så bare kun er med og uden Seedspeed. Og jamen, indtil videre, der er der lidt at se, lidt med noget buskning og lidt med noget rodudvikling og sådan noget. Vi kan se, der sker et eller andet på satellitbillederne, der hvor vi har vores forsøgsserie, og vi kan se nogle ting, som vi ikke helt... det kan i hvert fald ikke forklares med bonitet. Det vi har gravet indtil nu, der har vi set en større rodudvikling i det, der er behandlet, end i det, der er ubehandlet. Det er mikroorganismer, der er ligesom gravet op i Danmark, så de hører ligesom til her. Så jeg tænkte, vi har leget lidt med nogle andre af de her biostimulanter, som er på markedet, og har måske svært ved at se en effekt. Så jeg tænkte, noget, der var, hvad kan man sige, lokalt, det var der måske en større chance for at have en virkning her. Skeptisk, det skal man være, og det er så også derfor, vi har valgt at gøre, som vi gør. Vi prøver det af under vores forhold og ser, hvordan det virker. Og det ligner det, lige nu det gør. Men må vi se til høst, om det også viser sig i gassen.